Hvorfor sådan? Er det noget, der gør ondt? Ja. Hvad skal jeg sige? Hvad vil du være, når du bliver stor? Hvad vil du være, når du bliver stor? Fodboldspiller? Ja, skal du være fodboldspiller? Hvad går så op? Skal du være fodboldspiller for FC Barcelona? Skal du spille for Barca? Ja! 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 Det synes jeg er en skide god idé. Ja. Du savler lidt. Du savler lidt. Smager det godt? Det er et dårligt savl. Det er et dårligt savl. Skal vi sætte dig ordentligt? Sådan her, og så kan vi snakke os to. Ja. Du er så smuk. Ja. Ja, du er så. Hvor er dine fødder? Der er dine fødder. Vil du op og sidde? Vil du op og stå igen? Vil du op og stå? Sådan med fødderne. Nej. Sådan der. Sådan der. Ja. Nej. Wow. Ja, vi sætter dem ned. Ja, det er bedre. Ja, sådan her. Så læne derned. Og sådan der. Se. Ja. Hvad er det, skatter, mand? Hvad er det, skatter? Du græder jo ikke. Det er bare krokodilletårer. Det er bare krokodilletårer. Ja. Ja. Ja, det er det nemlig. Ja, men jeg kender dig. Jeg ved godt, det er krokodilletårer. Okay, her har du den. Er det krokodilletårer? Ja, er det godt? Vi gør sådan her. Det kan du godt lide. Hvad er det, du prøver at shoot på? Er der nogen, der filmer? Skal du være superstjerne? Skal du være superstjerne? Skal du være superstjerne? Skal du være en stor stjerne? Au! Det smagte ikke godt, vel? Nej, det smagte ikke godt. Sådan der. Sådan der. Klappe, kage. I morgen skal vi kage. Prosit igen. Puha. Achoo. Det var mange, hva'? Klappe. Hvad er det, du laver med de tæer der? Kan du krumme tæerne? Er du god til at krumme tæer? Ja. Ja, det er far også god til at krumme tæer. Bag. De lugter ikke. Ja, din søsters tæer, de lugter meget. Ja, puha. Din søsters tæer, de lugter helt vildt. Er det kamera? Er det kamera? Skal det være filmstjerne? Skal du det? Skal du se Hollywood? Welcome to Hollywood! Hollywood? Jag kan önska dig så
Gå nu, Hollywood. Du willst das machen? Ey Mama, wann hast du die Kamera von Oma genommen? Oh yeah. Vor ein paar Tagen. Okay. Julie, guck mal mein Bruder an, das ist so schön, ne? Küsse, Küsse. Küsse, Küsse. Yeah, don't mind the camera. Yeah, don't mind the camera. Yeah, oh. Hey, paparazzi. Take the camera away. Den paparazzi. Hvad synes I om paparazzi? Er det paparazzi? Ja. Hvad så? Hvad tænker du på? Hvad tænker du på, skat? Tænker du på at skide? Nej. Skal du være puha? Må jeg se lige til? Ja. Hvad? Ja, hvad siger du? Vil du gerne sidde lidt op? Sådan der. Ja. Jeg forstår det her. Hej. Hej, Basse. Er du træt? Er du træt i benene? Ja, er du træt i benene nu? Er jeg ved at være træt? Papas beard is no good. Oi. Hey, Schatzi. Kuckuck. Hallo. Erzähl mal was Schönes. Hm? Erzähl mal was Schönes. Mama, bäh. It's shiny. Mach mal bäh. Hast genug? Yeah, enough for now? Yeah. Ja. Oh, Sag mal tschüss. Ja. Winke, winke. Bye bye.